Nogle af de der begreber, der er i øh, online marketing, demand generation, lead generation, øh, nurturing og sådan noget, demand capture, så er det forskellige tidspunkter, for hvornår er vi klar til at gøre hvad i rejsen. Øh, hvis vi tænker helt øh, hvis vi er helt dumt og deler det op over et, år, over et år og siger, nu skal vi lave en indsats, jamen, så skal vi have gjort et eller andet for at skabe noget demand, altså nogen som synes, at det kunne være spændende. Det kunne være noget at fortælle om den mulighed, der er, eller give noget viden væk omkring det, I har, vise noget materiale frem. Senere hen, jamen, der kunne det give mening at begynde at samle nogle leads ind. Ikke nødvendigvis leads, som er klar til at købe i dag, men leads, som med tiden måske kan blive masseret klar til, at de faktisk har lyst til at gå i dialog. Og det gør vi igennem de her nurture flows, altså at vi egentlig giver dem viden og forståelse og indsigt i produkt og marked, så de over tid får tillid til os. Så kan vi bygge ovenpå med cases og udtalelser og, og blive ved med at ligesom at være top of mind og på et eller andet tidspunkt skaber vi forhåbentlig en eller anden relation til dem, og en eller anden holdning om, hvem er de her mennesker. Så kommer vi måske til, at vi er, at de er nået så langt i rejsen, at vi kan begynde at, at indsamle nogen af, noget af den her interesse i det, vi kalder demand capture. Og der kan vi begynde at lave de her leads, som vi gerne vil overleve til selv, altså leads, som faktisk har lyst til at gå i dialog og forstå mere, og stille de dumme spørgsmål og, og få udfyldt de, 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 de tomme felter. Og der kan det være, at vi så skal til at sætte møder og sagt, lave budgetter og opfølge møder og tilbyde alt det her. Og så ender vi så på et tidspunkt hen i en eller anden aftale forhåbentlig. Jo mere vi kan gøre for at understøtte den her proces med betalannoncering, social outreach, sælgerdialog, e-mail automation og mange andre ting, jamen jo stærkere en kunderejse kan vi egentlig understøtte, og vi kan også fange folk på forskellige tidspunkter, og hvis vi, hvis vi kan lave den lidt dynamisk, sådan, så den egentlig tilpasser sig til, hvor hurtigt de agerer, jamen, så får vi noget, som, som kan hjælpe med både at accelerere den pipeline, vi har, øh, også så få mange flere mennesker ind i den og få den til at virke.